hvad man nu vil kalde det. Det er det, man går og bestiller, når man har fri og slår sig i tøjret. Nemlig, det er noget, man ikke går op i. Koste hvad det koste vil. Man kan dyrke noget, man kan samle båd. Vi kan lige så gerne tilstå ærligt liv, som du er tosset til. Så får du livet, som du vil. Det gælder om at have noget, man holder af. Malerier, kolibrier, gamle glas, unge piger. Min ældste bror Emil, han er diskofil. Jeg ved en blikkenslag, han samler nu på hvide ørens alve helst. Der er en velvoksen flok. Og man må sige, at hans ihærdighed er flid belønt. Gok, ja, den er tidlig nok. Og hvis et råd du hører vil, så lev som du er tosset til. Når kun det er din eget liv, der står på spil 2, 3, 4, 1, 2, så har du lov at leve lige så tosset som du vil. Ja, lev som du er tosset til. Når andre siger, hvad de vil, det lille bløde punkt holder hjertet ondt. Og rustne søm, og en, der håber på, rydder kors og bog. Og så er det dem, der spiller bridge i deres halve liv. Fire klyer, dobler, spar, lille slem. Og der er voksne mænd, som ligger og leger lokomotiv. Ut af hund, ut, ut, gamle drengene sult. Jeg ved, du bjerge livets høst. Så lev og gør, som du har lyst. Når kun det er dit eget liv, der står på spil 2, 3, 4, 1, 2. Så har du lov at leve lige så tosset, som du vil.